Er I klar over, hvor meget hus man egentlig får for penge i en af byens allermest attraktive områder? Kløvervej 38, et hus med dobbelt carport, som inden for de seneste år har fået nyt tag og blevet facaderenoveret. Prøv at komme ind for at se nærmere. Huset det har en suveræn indretning. Fra den store entré, der er der både kældertrap og der er trapper op til husets første sal. Så er der et toilet, og der er et køkken med god spiseplads. Og så den her store, rummelige stue. Her på husets første sal, der er to gode værelser bag mig. Og så det her store soveværelse, hvor der er bad og toilet. Også husets kælder har en super god indretning, og ikke mindst i en rigtig fin stand. Der er to rum hernede. Det ene inde bagved, som er i beboelsestandard, og så har sælger indrettet et rum inde ved siden af til et kombineret værksted og hobbyrum. Til huset hører også den her super fin have, som samtidig er let at overskue. Lyder det her som noget for jer, så kontakt os endelig for en fremvisning og kom ud og opleve det her skønne hus, hvor sælger inden for det seneste år har brugt pengene rigtig fornuftigt på den udvendige vedligeholdelse af huset. 98 42 67 00.